Hej mine damer og herrer, mit navn er Morten, og velkommen tilbage til Gyser Historie. Horror Stories. Og jeg bliver rent faktisk færdig herop, så nu bliver det rigtig spændende for at se styre af en anden person i et andet hus med en anden kælder den her gang. Lad os se, hvad der sker. Alright. Okay, så jeg skal helt op til fugleskræmset, der er heroppe. Jeg ved så heller ikke, hvor langt jeg kan gå, og hvordan han vil kunne se mig. Så jeg skal lige vende mig til, hvad der har været her. Jeg tror, jeg har tid til det, but I am not sure. Men hey, det er første gang, så... Alright. Okay. Ned igen. No. Go. Oh shit, han så mig. Okay, I wait right here, til han rent faktisk kommer herned. Godt være det er lettere, jeg gør sådan her. Jeg ved ikke, nu, jo, han tjekker hernede nu nemlig. Og jeg er stort set foran den her, så han burde ikke se mig. Se om jeg går. Nej, det kan jeg ikke. Hvor kan jeg gemme mig hen? Det ser ikke ud som om, der er noget gemmested her. Shit. Kan jeg ikke løbe? Jeg kan ikke løbe! Haha! Nå. Nå, burde han ikke gå herop og kigge igen? Okay, det er boksen. Okay. Okay. Der go. Nej. Okay, så jeg er nødt til at gøre sådan her, og så op. Okay, super. Så er jeg nødt til at vente. På at han begynder at gå opad, så. Det her er sådan en væg. Alright, now I can do it. Eller, det håber jeg da. Come on. Det her er en væg i hvert fald. Han burde ikke se mig, mindre kommer direkte hen til mig. Yeah. This is actually annoying. Det er en væg, det her nemlig. Ja, det kunne jeg ikke undgå at tage åbenbart. Where are you going?
Come on. Okay, så det eneste gemmested. Interessant. Tjekker han i hvert fald nederst, så meget ved jeg der. Og hvad er den her så til? Ah, okay. Rart at vide. Ah, goddammit. Nå, der er i hvert fald en væg her, så jeg venter lige her. Til han begynder at gå opad, og så kan jeg gå hen nemlig. Now I can do it. Come on. Ah, det var lidt træls. Det var den lange vej rundt. Men det er okay. Ah. Come on. Sig mig, hvilken vej går du? Kan du bestemme dig? Jeg tager nu bare chancen. Jeg har en fornemmelse på, at jeg ikke når det. Men det er okay. Men det lader i hvert fald til, at den her det er den svære af dem. Oh, okay. Jeg ved ikke lige, hvordan han kunne rent faktisk se mig. Men det gjorde han så åbenbart. Kom nu, videre. Go away. Yeah, now I can do it. Come on, ud. No, no, ud. Se om jeg kan nå at hoppe ind i spanden igen. Come on. Kom nu. Nødt til at vente på, at han... Ja, lige nøjagtigt. Come on. Nu kan jeg komme ned igen. Der. Så er jeg nødt til at vente på, at han tjekker nederst igen, nemlig. Kom nu. Ikke sidde fast. Come on. Tjek nederst. Dygtig. Kom nu. Kom nu. Oh my, are you shitting me right now? This is actually annoying. And now I'm gonna wait right here. Til han rent faktisk går ned igen. So, now I can do it. Come on, go, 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 go. Ah, det er så træls. Der er nogle steder, det ser ud som om, at jeg kan hoppe ind og væk og alt det der snask. Men jeg kan åbenbart ikke, overhovedet ikke få lov til det. This is so annoying.
Det kan du godt se. Gå nu, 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 nu. Kom nu igennem, igennem, igennem. Ja, det er nok en rigtig god idé. Ja, bliv her. Kunne måske sagtens være, at jeg sagtens har kunnet nå det, bot. Han kigger ikke den her vej i hvert fald. Lad mig vente på, om han går op igen, nemlig. And yeah, now, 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 go, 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 go. No, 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 no. Woo! Go up. Now I can do it. There we go. Come on, up and down there. And now I have to wait. Come now, let me go for B. There we go. Han kigger definitivt i hvert fald den her vej, så... I'm gonna take the chance! Tjekker du øverst, eller hvad? Come on. Come on. Dygtig. Ooh, I'm gonna take the chance. No, no, no. Oh, wait here. Oh, jeg håber han går ind i den. Lad os se. Kunne jo være, at jeg actually faktisk var så heldig. Oh, hell yeah! Woo! Wow! Det gik ekstremt godt. Så det blev kun et lille hygge et faktisk. Nice! Cool! Det ser ud som om der er tre af kun af dem. Fordi de andre er jo bare en lille smule større. Enten tre eller fire, jeg ved det ikke. Men ja! Tænk jeg rent faktisk fik det klaret så hurtigt. Men... vil du være en gang med, må man også godt være lidt heldig. Men ja, tusind tak fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt på den anden derude til næste gang. Og jeg må også meget gerne abonnere på kanalen, lige op over ring med klokken og alt det der snask. Det er vi nemlig kunne godt, når jeg kunne fortsætte med det her spil, og naturligvis så meget andet. Pas rigtig godt på den anden derude til næste gang. Hej med jer.